Okay, hej Helena. Nu hvor vi ikke kan snakke sammen, så tænker jeg, at jeg vil prøve at gennemgå opgaven for dig. Digitalt, altså hvor jeg indspiller det. Og som jeg også skrev til dig, så er det ikke noget, jeg har prøvet før det her. Så hvis det ikke fungerer, så sig til. Men nu vil jeg alligevel prøve det af, og hvis det er fuldstændig ulykkigt, så bare lad det ligge og skrive til mig, hey, kan vi ikke snakke sammen, og så må vi snakke sammen på LinkBecame. Så hvis du siger, du har lavet alle de andre opgaver rigtige, bortset fra den her K22, så tror jeg muligvis, der er noget at gøre med, at du ikke har forstået den. Fordi den indeholder de samme elementer som mange af de andre opgaver, og derfor så vil jeg prøve først at sådan forklare opgaven dybdegående, altså hvor du sådan prøver at give dig en bedre idé om, hvordan opgaven, altså hvad opgaven virkelig handler om, og så får du lige en chance for at løse den selv. Så jeg holder lige en lille pause, hvor du kan sætte videoen på pause, og så derefter så gennemgår jeg løsningen for dig. Alright. Så opgaven lyder altså, hvor mange forskellige delmængder kan der udtages af en mængde med 5 elementer. Og det kræver jo, at man kan forstå, hvad en mængde er. Så en mængde, det ved jeg ikke, du kan huske fra analyse, men det skriver vi sådan her, hvis vi laver en mængde med 5 elementer i. Så kunne det se sådan her ud. Det her er en mængde, de bliver markeret med de der mængdeklammer der. Og dem der er inde i de her A, B, C, D og E, de kaldes elementer elementer i mængden. Så en delmængde er så, når man udtager et eller andet antal af dem her. Altså man laver en ny mængde hernede, som kun indeholder elementer, som den her også gør. Så det kunne eksempelvis være en mængde som A og B. Den her mængde er en delmængde af den mængde heroppe, fordi den kun indeholder elementer, som den store mængde også gør. Så andre eksempler kunne være, mængden af A alene, eller mængden af D og C. Det betyder ingenting med rækkefølge. Så ja, det er forskellige muligheder for mængder, der kunne være. Det der så er interessant at se på, det er så, hvor mange forskellige muligheder er der for at sætte de her sammen. Vi skal være opmærksom på, at vi tæller mængden af A og B som det samme som mængden af B og mængden af A. Derudover skal du være opmærksom på, at den her mængde er en delmængde af sig selv. Selvom det kan lyde mærkeligt, så betyder det faktisk, at fordi man kan lave en mængde, hvor den bare har alle de samme elementer i, så det er også en delmængde. Og den tomme mængde, altså en mængde, der ser sådan her ud, som du bedre kender som det der ø der, den er altså også en delmængde af den her op. Så den skal man huske at tælle med, når man løser opgaven. Så nu får du lige en chance. Jeg holder lige sådan, siger mig lige stille i 5 sekunder, hvor du har mulighed for at lægge pause, og så gennemgår jeg en løsning. Godt. Så nu starter jeg igen. Løsningen på den her, det er, at vi skal prøve at kigge på, nu skal jeg lige mængden op igen. Så ser vi A, B, C, D og E. For at gøre problemet simplere, så kunne vi prøve at kigge på, hvor mange måder kunne vi udtage 0 elementer. På mange måder kunne vi udtage 1 element. På mange 2. Og på mange op til 5. Det er klart, at vi ikke kan udtage 6 elementer, når der kun er 5 at vælge af. Og det kan vi jo gøre nemt ved brug af vores binomialkoefficient fra sidst, som vi arbejder med. Fordi nu skal vi jo bare prøve at finde ud af, hvordan vælger vi 5 elementer, eller 0 elementer ud af 5. Jamen det må være det samme som at sige binomialkoefficienten 5 over 0. Så vi husker præcis, at det samme som 5 fakultet over 0 fakultet gange 5 fakultet. Så det kan vi se, 0 fakultet er 1, så 5 fakultet gange 5, eller divideret med 5 fakultet, det bliver 1. Så tager vi 1, og så siger vi så igen, så kigger vi på, så skal vi finde ud af, hvor mange måder kan vi tage 1 ud. Og ja, det bliver jo så i virkeligheden binomialkoefficienten 5 over 1. Vi kan også bare se på, at vi må kunne lave en, hvor vi tager A, vi må kunne lave en, hvor vi tager B, vi kan lave en, hvor vi tager C, vi kan lave en, hvor vi tager D, og vi kan lave en, hvor vi tager E kun. Så der må altså være 5 forskellige af dem. Vi skal 5.
toeren, der kan jeg lave præcis samme metode. 5 over 2. Det er okay, hvis du spoler lidt frem. Jeg kommer bare til at sætte mig og lave beregningerne og sige højt, hvad jeg gør. Yes. Igen tager vi 5 fakultet, så tager vi over 2 fakultet ganget med 3 fakultet. Det bliver det samme som 5 ganget med 4 over 2. Det er det samme som 10. Og det er lidt dumt, at jeg ikke har fået. Så tager vi 3'eren herover. Der får vi igen 5 over 2. Sammen med 5 fakultet. Over 3 fakultet ganget med 2 fakultet. Og det kan vi se, det er præcis samme som dernede. Det må også være 10. Så får vi 4. Der kommer jeg til at skrive et 2-tal. Der skulle stå et 3-tal. Men når vi sætter det ind igen, så kan du se, at det giver præcis samme, så det gider jeg ikke lave op. Altså du kan godt se, hvis vi sætter 3 tal, vi kommer bare til at få den omvendte af den her med. Og så får vi 4. Der kan vi se, det bliver så 5 over 4. Det er så pænt. Og der var vi så på 5 fakultet over 4 fakultet ganget med 1 fakultet. Men det må så være det samme som 5 over 1 fakultet. Når vi tager lige gange de her 4 gange 3 og 2 gange 1, og tager dem ud af den her 5 år, så går der bare til at stå 5 tilbage. Så er der 5 der. Og så til sidst, så har vi, på mange måder kan vi vælge 5 ud af 5. Nå, det kan vi så kun gøre 5 fakultet og 5 fakultet gange, eller 5 fakultet gange 0 fakultet hernede. Og så får vi i virkeligheden igen 1. Og så må vi kunne sige, jamen, så må vi kunne vælge 1 her, 5 her og 10 der. Og i virkeligheden præcis samme 10, 5 og 1. Så vi må sige 1 plus 5 plus 10 plus 10 plus 5 plus 1. Så er det det samme som 26 plus 6, som er det samme som 32. Så jeg håber, det giver mening for dig, hvordan jeg gjorde det her. Hvis det her virker som sindssygt meget magi, og du ikke lige kan huske, hvordan det var, man gjorde det her, så er det fordi, jeg har brugt den der binomial koefficient. Den, der er her. Den håber jeg, du kan huske. Nu skruer jeg den lige op, bare lige for en sikkerheds skyld. Det er ikke så pænt. Sådan der. Godt. Jeg håber, det giver mening for dig der. Jeg vil rigtig gerne høre fra dig, når du har set den. Set videoen, om det giver mening, om det er en god måde at gøre det på, noget vi kunne finde på at gøre igen. Så jeg glæder mig til at høre fra dig. Og held og lykke med det. Lad os lige få snakket om, altså jeg synes vi skal snakke sammen på næste camp. Jeg kommer jo til Lyngby, lige så snart jeg kommer hjem på studieturen, så tager jeg til Lyngby og siger hej til jer. Og så tænker jeg, at vi kunne snakke om der, hvor du skal til at lave bagefter, så jeg tager en masse bøger med og sådan noget, så vi kan kigge på os. Alright, vi ses.